En prinsesse er blevet låst inde i et tårn, og derfor kan hendes spejler ikke få fat på hende, når de prøver at vinde hendes gunst. Det er selve grundideen i spillet, Love Letter. Spillet er egentlig enormt simpelt. Der er faktisk kun 16 kort i spillet, og kun 8 forskellige. Og lige så snart man har styr på, hvad de forskellige kort gør, så er det bare til at spille. Man lægger en bunke af kort på midten af bordet, og så trækker alle et kort. Når det er din tur, så trækker du et kort mere, og så spiller du en af de to, du har. Så simpelt er det. Det gælder så om at eliminere de andre bejlere fra runden. Det gør du ved at bruge kortens evner, som f.eks. at gætte på, hvilket kort de andre sidder med, eller tvinge nogen til at lægge prinsessekortet fra sig, så man er ude af runden. Alt står beskrevet på kortene, så selv de mindste kan være med, lige snart de har lært de 8 forskellige kort fra hinanden. Man aftaler på forhånd, hvor mange runder man skal vinde for at vinde spillet. Og spillet fylder jo ingenting, så derfor er det et fantastisk spil at have med, hvis man skal på ferie for eksempel. Der står godt nok på spillet, at det er fra 2 til 4 spillere, men det er ikke særlig godt som 2 og virkelig dårligt som 3 spillere. Så jeg foreslår, at man spiller det enten 4 eller 5. Det gør det langt sjovere.